Jeg blev overbevist, da jeg kom ud og fik en rundtur. Men der er jo sindssygt mange højskoler i Danmark, og så var det bare sådan størrelsen og omgivelserne. Og så tror jeg, at den vægt, der ligesom er på det sportslige, har gjort det for mig. Men altså, jeg har jo fået en masse gode venner, sindssygt gode kammeratskab, hvad jeg ikke kan være foruden. Så er jeg blevet klogere på mig selv. Vi arbejder med os selv som personer, noget jeg aldrig har gjort før. Som på en eller anden måde er meget givende, når vi nu kommer fra en skole, hvor vi altid arbejder med, hvad vi kan. Men hvad kan vi egentlig, hvis vi ikke ved, hvem vi er? Det synes jeg har været fedt. Jeg tror ikke, du finder bedre golfundgivelser. Altså, det siger vel sig selv, når landsholdet kommer her for at træne, så er det vel det eneste rigtige sted at komme og træne golf, hvis det er det, man vil. På 8 stykker. Ja. Og holde øje med det. Jeg håber på at selvfølgelig oplagt at blive bedre golfspiller. At blive god til min sport. Men jeg håber også bare at få de der venskaber, som jeg allerede føler, jeg har fået. Og så bare blive endnu klogere på mig selv. Og måske, hvem ved, få svaret på, hvad jeg skal i min fremtid. Super, det er.